Undskyld, Bo. Undskyld. Stop, Bo, for satan! Hvor fuck kom du fra? Du stod lige herovre. Hvad fanden har du gang i? Hvad har du gang i? Ikke noget. Ikke noget. Du skulle fucking til at slå mig ihjel. Nej, jeg gjorde... Du var fandme da ved at tage livet af dig selv. Så du må slå mig ihjel, men jeg må ikke slå mig selv ihjel. Hvordan er det fair? Kan vi ikke lige snakke om det? Du er et fucking svin. Jeg vil jo ikke have gjort det. Du vil ikke have gjort det. Du ligner en, der fucking ville have gjort det. Hvor har du den pistol fra? Fra en af Harrys venner. Hejs, venner. Lad mig se. Wow. Med lyddæmper og det hele, mand. Altså, i forhold til det, så ligner min en fucking softgun. Den beholder jeg. Hvad snakker du om? Giv mig min pistol! Du får den ikke. Du har selvmordstanker. Selvmordstanker, du prøvede fucking at skyde mig i hovedet! Du får den ikke. Fuck en dag. Jeg får taget min pistol, min makker prøver at nakke mig. Det er pissekoldt, og vi er stadig i fucking Odense.